Det er softguns dansk, jeg ved det her ikke er noget som helst med softguns at gøre, men jeg var rigtig glad, så jeg vågnede til en underlig tone, og det var så en iPhone. iPhone 4S, og jeg har ikke åbnet den endnu, men min mor hun åbnede den lige, så hun kunne lave noget inde på den, så nu vil jeg åbne den og bruge den, og så skal I være med til det. Se mig åbne min nye. Okay, herinde. Yes. Okay. Oh my god. iPhone. Oh my god. Oh my god. Kan du se? Oh. Angry Birds. Yes. Nå, vi har det. Det er bare nogle underlige. Et eller andet underligt. Det her er. Det ved jeg ikke. Nå. Højtaler. Eller nogle til ørerne, så man kan høre. Så opladeren inde i stuen. Min mor. Så har vi selve iPhone'en. Det er min hund. Den er skide sød. Okay. Så man kan gå ind på telefon. Vent. Telefon. Så der er alle mulige, så kan man gå ind på musik der. Og så har man, kan man gå på album. Så kan du vende den om sådan der. Og så kan du simpelthen bare og det er jeg rigtig glad for. Nå, det var bare det, jeg ville vise. Hej!